Et privat. Ja, altså det er jo noget, der overgår til Martinus Institut. Ja. Altså på, så, jo, men jeg mener, ja. Det er ikke noget, det er sådan set ikke noget med Danmarks Radio. Nej, overhovedet ikke. Nej, det er noget, vi gør det helt for af egen. Det er noget, vi gør helt uden løn eller noget som helst. Fordi vi gør det bare for jeres fornøjelse. Vi kan ikke lade være. Nej, men det kan jeg godt forstå. Ja. Altså, hvis man er professionel og ser, at der er noget, og der er en, så må man gøre noget ved det. Og så er det også af kærlighed til Martinus og hans værk, at vi gerne vil sætte det. Hvor er det dog pragtfuldt, at er der andre end jeg? Kender du Dina Grevelund? Nej, det gør jeg ikke. Nå, så gør du ikke. Nej. Hun har været hos Danmarks Radio. Dina Grevelund? Ja. Nej, hende kender jeg ikke. Nej. Nej, men hun også. Hun har været hos Danmarks Radio. Jeg ved ikke rigtigt, hvad hun har lavet derinde. Men du ved også, man føler jo også, når man har fået lov til at kende Martinus værk, så føler man også en dyb taknemmelighed. Ja. Som man også godt vil gengælde. Ja. Det falder helt naturligt. Det kan jeg godt forstå. Det vil man gerne, ikke? Det kan jeg sagtens forstå. Ja. Vi andre, vi er jo også opfyldt af dyb taknemmelighed over, at vi har fået lov til at være, bare være her, ikke? Ja. Men også omgangen med de mennesker, som har samme opfattelse. Ja, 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 ja. Det er også fantastisk. Vera Sø, jeg skal spørge dig allerførst. Hvordan lærte du egentlig Martinus og hans værk at kende? Ja, altså for min indgang til det er helt anderledes end min mands. Fordi jeg var ude for et voldsomt traume, da jeg var 25 år. Det var jo under krigen, altså det, der foregik, det var under krigen. Jeg blev gift med en mand, som var samme alder som mig, og han døde i 46. Og havde været med i modstandsbevægelsen og alt muligt, og uden at der skete ham noget. Men i 46 fik han lungebetændelse og døde. Og jeg var 25, og han var 26, så det var et voldsomt traume. Og jeg har altid været meget sådan, skal man sige, religiøs. Og jeg kunne slet ikke forstå noget. Jeg kunne slet ikke fatte den situation. Så jeg droppede min barnetro. Jeg kunne slet ikke. Altså, du tænkte, der er ingen Gud, når sådan noget kan finde sted? Det her, det kan ikke være rigtigt. Og så gik jeg altså, det var jo længe før jeg sådan kom over det, sådan følelsesmæssigt. Jeg kom heller ikke over det, men altså, hverdagen skal jo hænge sammen, så jeg begyndte jo at gå på arbejde igen og sådan noget. Men så, da der var gået 3 år, så der havde jeg sådan deltaget i forskellige psykologiske seancer. Altså, jeg gik til sådan forskellige arrangementer omkring psykologi. Men så fik jeg fat i en bog af Louis Bringford. Han var jo sammen med Edith Enna. Der gik de ud og holdt foredrag og viste spiritistfilm og sådan noget. Og det var jeg ikke særlig optaget af, men i hans bog, bag i bogen, der stod Martinus navn og adresse og en kort forklaring om, hvad det var. Og på det tidspunkt, der boede jeg på 5. juni plads, og Martinus var på Rindersvej. Så jeg cyklede over en formiddag, sådan en søndag formiddag. Og der var det jo gerne Larsson. Og han holdt foredrag om reinkarnation. Og så var der noget, der kom på plads der. Jeg tænkte, hvis det er tilfældet, så kunne der være mening i det. Så på den måde. Og så var der blev jeg ret grebet af det med det samme. Så der levede jeg sådan et la-la-liv i nogle år, indtil jeg træffede Peter. Så kom der struktur på det. Der er hun. Der er hun, Dagmissen. Dagmissen. Og så senere, altså siden dengang, så har vi sådan begge to været meget optaget af det. Altså nu, vi lever vores liv på den baggrund, på den basis. Var det Martinus, der førte jer sammen, altså interessen for Martinus? Ja, vi har truffet hinanden heroppe. Her på Klint? Ja, for 51 år siden. Så der er jo løbet noget vand i stranden siden. Men du gik så til foredrag på instituttet og hørte også Martinus holde foredrag? Ja, ja. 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 Ja.
det gjorde jeg. Hvordan kom du i personlig kontakt med Martinus? Jo, men det skete faktisk. Jeg har aldrig været sådan hvad skal man sige, interesseret i at føre mig frem i, på den måde der. Så der gik faktisk mange år. Og det var først, da vi havde den der grøntforretning gennem Per Brugs at vi så blev inviteret med ud sammen med Sam og sådan noget. Vi boede på landet i mange år, og der kom Martinus. Og vi spiste middag og sådan noget. Han var jo dybt poetisk, Martinus. Nå, poetisk? Ja. Vil det sige, at han havde sådan en sans for svært? Altså, den situation, som Peter forklarede med Nattergær, altså med den sommeraften der. Den aften der, der stod Martinus og jeg udenfor og nød det her vidunderlige vejr, ikke? Og så deklamerede han altså digte. Jeg kan ikke huske mere, hvad det var. Men det vil sige, at han var altså romantiker? Ok. Det kunne han også være. Ja. Det var det der, han havde både den feminine og den maskuline side, som han kunne bruge efter at få godt befindende. Og også hvem han stod overfor. Jeg er også dybt romantisk. Altså, jeg har hjernen med nu, ikke? Men jeg har de der kvindelige sider. Og så er det Martinus, han skruer ned til det blues der, hvor han befinder sig. Og så nyder begge parter det. Det er en fantastisk oplevelse. Vil det sige, at han var meget sådan båret, at kunne blive meget fascineret af stemninger? Ja, selvfølgelig. Altså, ja. Ja, det er klart. Men han skabte vel også selv stemning, fordi han... Jamen, det gjorde han jo. Han havde jo, hans særlige udstråling må jo også have gjort, at man... Jamen, det er jo klart, man var dybt fascineret af hans udstråling. Men så er det, som Peter også forklarede, at hvis det bliver for stærkt, så kan man ikke tåle det. Men det lærte han selv, efter det har han også forklaret flere gange, han var nødt til at skrue ned for sit blus. Fordi ellers så kan ikke... Ellers kan folk ikke klare det. Nej, for han sagde jo selv, at hvis jeg virkelig ville være den, jeg er, det kunne folk slet ikke. Det kunne nej, det er lige på det, de har slet ikke tålet det. Nej, nej. Altså, nej. Hvor vi har slet ikke redskaber til at tage imod det. Nej, nej, nej. Men det er jo fascinerende alligevel, at han så kan skrue ned præcis til det punkt, hvor begge parter er glæde af det. Jo, men jeg tror også, alle mennesker har følt, når de talte med Martinus, at han talte lige til dem, hvor de var. Ja, det må altså, være det hans, føler man jo netop. Hvis han skruer ned på den bølgelængde, hvor man er, så bliver det jo harmonisk. Han må have haft en utrolig indfølingsevne for de enkelte mennesker. Klart. Følte han ligesom kunne se igennem dig? Nej, det var ikke på den måde. Nej. Det var ikke sådan, han granskede folk. Det gjorde han ikke. Men vi ved, altså, jeg ved godt, at han kunne godt se alt, hvad jeg manglede. Men nu sådan en aften derude ved skoven, hvor I så hørte Nattergalen og sådan noget. Og der kunne du altså mærke hans fascination af den der naturstemning. Ja, det er det. Han var fuldstændig et med naturen. Og han nød det lige så meget som os andre, men det er jo klart, nu er der jo heller ikke noget som sådan en sommeraften, hvor det hele det vibrerer. Det gjorde han, altså han havde jo også den fornemmelse. Men vi andre har det jo også. Både du og jeg kan jo godt nyde sådan en sommeraften. Ja. men nu sådan en aften med Martinus, når I var sammen med Sam Sengler og de forskellige vennerne der og sådan noget. Jeg bliver lige nødt til at stoppe nogle gange, fordi... Nu, når I var sammen med Martinus en aften i gode venners lag, hvordan var Martinus en aften? Jamen, så falder han fuldstændig ind i selskabet. Altså, man taler om dagligdagen, og man taler måske om den mad, man spiser og sådan noget. Jeg kan huske en gang, han besøgte os, hvor vi fik, grebfrugt. Og han sagde, nej tak, de er sure. Og så siger Tine, min yngste datter, ja, de var sådan rosa farve, de kan jo godt være meget søde. Prøv nu lige at smage, ikke? Og så tog sådan. Nå, jamen, de smager jo dejligt. Og så
så han var åben for også for at prøve. Men han lagde ikke så meget vægt på maden. Nej. Nej. Der var han meget beskeden. Altså han var meget beskeden i sin egen daglige livsførelse. Risengrød og altså grød kunne han godt lide. Har jeg lavet mig fortælle. Ja. Jeg har aldrig lavet grød til ham. Men altså. Kunne man mærke, at han interesserede sig for hver enkelt af jer? Altså, der sådan var en varm interesse for... Nej. Det kunne man ikke. Han elskede mennesker. Men han havde ikke nogen favoritter. Men når man stod over for ham, så var det den, han talte med, der var vigtig. Og det er jo noget, man ønsker hver gang, man taler med et menneske, ikke? At de er til stede. Så følte man, at han var helt koncentreret om... Du følte, han var helt koncentreret om dig, når du talte med ham? Ja, ja. Han stod der og deklamerede digte for mig. Der kan du tro, han var til stede. Og det var jeg også. Nu er hans øjne, havde jo en særlig glans. Brune. Hvordan synes du, det var at se ind i hans øjne? Jamen, det ved jeg ikke rigtigt. Altså... Det er ikke nogen sådan, jeg er ikke nogen sådan konkret, altså andet, det var bare dejligt at være sammen med ham. Jeg tror ikke, jeg sådan har givet mig til at kigge ham ind i øjnene. Det er et meget sjovt spørgsmål. Jo, fordi hans øjne havde jo en særlig varme og intensitet. Ja, men det havde de også. Ja. Men den der, jeg ved ikke rigtig. Jeg skal jeg komme med en glas vand til dig? Det gør jeg lige. Gør du? Ja, det gør jeg lige. Jamen, jeg kan bare... Nej, ved du hvad, det... Du lejlighed til sådan ved disse sammenkomster og spørge Martinus om noget? Nej, jo, det kunne jeg godt have gjort. Ja. Men der var andre, som havde flere spørgsmål. Ja. Så... Det var ikke, fordi jeg ikke havde haft spørgsmål, men altså, jeg har nok været lidt tilbageholdende måske. Men man talte meget også om hans værk, altså sådan nogle aftener. Skal lige. Det må du klippe fra. Man talte altid om analyser, og der var altid nogen, der havde mange spørgsmål. Sådan var det. Men kunne han altid svare på de spørgsmål? Okay. Ja. Og Per Brus var jo eminent til at spørge. Han stillede det rigtige spørgsmål. Altid. Og så kunne man få et langt foredrag. Altså, har du aldrig hørt de der bånd, de lavede? Jo. Sig mig, var du dengang de aftener bevidst om, hvem det egentlig var, I var sammen med? Nej, det tror jeg ikke i begyndelsen, men det bliver man jo, når man arbejder med det. Altså, når man går ind og skal prøve på at finde ud af, hvad det er, man indeholder, så bliver man jo klar over, hvad det er, man står overfor. Så kan man næsten ikke forstå, at man kan komme videre. Nej, men vil det også sige, at Martinus' værker ligesom forandrede dit liv, altså langsomt, sådan, sådan begyndte du at integrere altså hans moral og etik og verdensopfattelse? Ja, helt bestemt. Fordi man bliver jo opmærksom, når man begynder at interessere sig for det, så har man en vilje til at gøre noget ved det. Og så vælter det jo op. Som en på et foredrag i går sagde, mudderpølen. Og så kan man jo se, om man tør dykke ned og fortsætte. Og det er jo, der er ligesom ikke rigtig nogen vej tilbage. Men man finder bestemt ud af, hvor mangelfuld man er. Ja. Altså både på den ene og den anden måde. Men han giver jo også et redskab til at komme videre. Ja, det gør han. Ja. Altså det er jo det, han gør. Og så når man lever i et ægteskab, så får man jo hele undervisningen på en serveringsbakke. Ikke? Finde ud af, hvad man skal gå i gang med. Og hvad man, altså, ligesom psykologer gør. Har Martinus nogensinde været gæst her i jeres hus? Her har han ikke været, mens vi har boet her. Men han var det meget før. Altså, da sammen havde det, der kom Martinus meget, meget her. Så han har været meget i det hus her? Og ja, det har han. Men han har besøgt jer i jeres lejlighed i København?
Ja, altså, vi var ved Grevestrand og bestyrede et feriehjem for FL Smith, og der kom han flere gange. Og så boede vi op i nærheden af, ikke lige nærheden, altså Esrum. Ja. Der havde vi et lille sted, og der kom han også nogle gange. Det var den der sommeraften, blandt andet. Han har været der flere gange. Og Mogens Møller, som vi snakkede om før, ja. Han var også med. Og der kan jeg huske en gang en vinter, hvor det var sne, og og vi sagde til Mogens, tror du kan klare det der? Jamen, jeg er ved på den værste, siger han så. Og vi gik i sne til knæene. Ja. Så I lærte Mogens Møller godt at kende? Ja, ja. Det gjorde vi. Og ja. Hans børn. Ja. Altså, vi kommer sammen med hans børn. De er jo også voksne. Jeg har indtryk af, at forholdet Martinus Mogens Møller, det var altid harmonisk. Der var ja, aldrig, det var det, men det var fordi aldrig. Også Mogens Møller var meget harmonisk menneske. Altså, det var han jo stilfærdig og kærlig. Og han havde jo ikke den der ro. Altså, det havde han ikke. Han var anderledes. Du har også kendt Gerner Larsson meget godt. Ja. Han var jo noget anden type. Ja, det var han. Han var anderledes. Han var stærk. Bum, stærk på godt og ondt. Det var han. Jeg fortalte dig en ting. Vi, på et tidspunkt, før vi fik det her hus, der var 10-3 måneder. Sådan en lille en der. Der lå vi i telt nede ved vandet. Altså, der er sådan en plads derovre ved åen og udløbet, hvor man måtte være. Og så blev det tordenvejr, forrygende forfærdeligt vejr. Og vi lå der med det lille barn, det regnede, og det var frygteligt vejr. Og så kommer Gerner. Det der, det kan I ikke være i. Og så kom vi op i Svenskehuset, og så fik vi lov til at være der. Næste morgen, så møder vi Mogens. Og han siger, vi tænkte så meget på jer. Men det var Gerner, der gjorde det. Ja. Det. Ja. Altså, der havde han den omsorg. Ja, ja. Jamen, ja. Ja, omsorgen, han handlede. Ja, ja. Altså, det var det, han gjorde. Ja. Han handlede, og det var tit forkert, det han lavede. Altså, det var groft og barsk og alt muligt. Men han handlede. Det er jo, jeg synes jo, det er så psykologisk interessant, ja. At Martinus jo mødte ham på så tidligt et tidspunkt. Ja. Fordi ja. Han har jo netop, som du siger, på ondt og godt spillet ja. En utrolig rolle i de år. Fantastisk. Fordi uden ham havde Martinus jo ikke fået lejlighed til at skrive sit værk. Nej, det havde han ikke. Men det var måske heller ikke blevet planlagt på samme måde her. Fordi det er så genialt. Det er sådan arkitekter og havearkitekter og landsplanlægger, de siger, at det er genialt, det der er lavet her, sådan som husene er lagt. At der kan ikke komme noget andet. Altså, man må ikke bygge, og alle har adgang til det. Ja. Altså, alle. Og det er jo Gerners fortjeneste. Ja, altså, jeg har nok gjort det sammen med Martinus, men Gerner var jo gartner, altså, og han havde jo sans for de store linjer. Det havde han jo. Man kan jo også sige, at Gerner jo i de år der jo formidlede Martinus' værk ja. Over hele landet på en meget, meget god måde. Bestemt. Han skrev jo også selv introduktioner og bøger omkring Martinus og holdt foredrag ude omkring. Han kunne begejstre. Ja, det kunne han altså. Det kunne han. Han sagde også, han sagde tit forkert ting, men altså han var. Han var fantastisk inspirerende i sine foredrag. Det er helt sikkert. Især når man var ny. Ja. Altså, når man sådan skulle have lidt at vide. Men nu efterhånden, i de år, som I lærte Martinus at kende sådan mere privat og sådan noget, gik det så mere og mere op for dig, hvem han var? Altså, ja, han, bestemt. Altså, hans format og hans ja. Vision. Altså, det kan man ikke. Det kan man ikke gennemskue lige, når man møder ham. For det første skruer han ned, ikke? Og for det andet har man jo ikke læst. Det kan godt være, at man har læst en bog eller to, men man kan slet ikke overskue, hvor. Eller det kunne jeg ikke.
Det kan godt være, at der er nogen, der kan, selvfølgelig. Men jeg kunne ikke. Det var først langt senere. Så når man rigtig bliver voksen og kommer til livets realitet. Jeg har sådan til at tænke på, Martinus gik vel aldrig ved siden af at forløbe sig, eller det vrede? Nej, eller det gjorde han jo ikke. Han var vel egentlig et med sit værk? Altså, de ting, han var fantastisk. De ting, han skrev, var han vel også altid som person? Det var han. Du har aldrig oplevet, at han havde... Nej, men jeg har hørt ham sige en gang, hvis nogen kom for tæt på, der skilte ham ud og sådan, det kunne jo godt ske. Så tog han dybere ind, og så gjorde han sådan, så børstede han det af. Og det er jo vældig godt billede på, hvordan man også kan tage modgang, ikke? For det er klart, han havde også modgang. Så... Jo, for jeg tænker også på, for ham, på det udviklingssted, hvor han var, der måtte jo næsten være som en børnehave. Det var meget værre. Ja. Det sagde han selv. Ja. Tænk, hvad han har været udsat for af smålighed. Smålighed og uforståenhed. Ja. Altså alle de mennesker, der ikke forstår det, ja. De kritiserer. Han er udsat. Især begyndelsen, fordi... De ting, der bliver skrevet om ham nu, de er jo meget mere tolerante. Det er jo interessant. Altså, der var jo Edith Ryssel. Kendte du Edith Ryssel? Ja. Ja. Hun skrev jo meget fint om ham. Men der var jo også journalister, som skrev mindre pæne ting. Det kunne han jo sagtens bære, men det er jo selvfølgelig mennesker, som overhovedet ikke har nogen fornemmelse for... For de ting, de... Nej, fordi de nazistiske blade under krigen, de angreb ham jo. Ja, det gjorde de. Ja, det ved jeg godt. Det er jo klart. Ja. Det er også farligt. Ja. Ja. Men så har sådan en gående løs. Ja. Ja. Det er der også noget interessant i, at sådan en som Hitler, han både var vegetar og åndeligt interesseret. Sort ganske vist, men alligevel åndeligt interesseret, ikke? Ja. Det er jo sjovt. Det var Richard Wagner jo også. Ja. Han var også vegetar. Ja. Og han var en slubber, der ramte. Ja. Lånte penge og betalte dem aldrig tilbage. Sådan er der så meget. Men tror du Martinus har følt sig meget alene blandt mennesker, også i sådan en visse stående? Ja, det har han jo. Han sagde, at han savnede den der omfavnelse og sådan noget. Han tog ikke rigtig. Altså, med ligesindede. Ja, ja. Altså, det har han jo ikke haft. Han har slet ikke haft nogen lige, der var lige med ham. Nej, og den kærlighed, han følte netop med at omfavne og så videre, ja, det kunne han jo ikke rigtig gøre dengang. Det kunne han ikke rigtig. Det kan man bedre i dag. Ja, det kan man. Ja. For det første kan man meget bedre i dag. Ja. Altså... Og det er jo meget mere almindeligt. Altså, vi kan jo godt begynde at fornemme fremtiden, ikke? Jo. Altså, hvordan det bliver, at vi sådan holder af hinanden. Det kan man jo se heroppe. Går jo og krammer hinanden hele tiden. Men nu Martinus var jo fuldstændig dobbeltpolet. Og ja. Men tror du slet ikke, han har haft nogen sådan seksuelle behov af nogen art? Eller har det været fuldstændig sublimeret? Jeg tror bestemt, at hans hormoner bestemte ting. Men det har man jo ikke sådan. Det har man jo ikke nogen fast viden om, hvad han. Han har selv sagt, at han var nede. Ja. For han var jo en menneskekrop. Ja. Han var jo en menneskekrop. Han var en menneskekrop. Ja. Og uden en menneskekrop er jo dirigeret af hormoner. Så der skal en stærk psyke til at regulere det der, ikke? Ja. Og så kan man jo hjælpe sig selv, og jeg ved ellers ikke. Jeg ved ikke præcis noget om det. Nej. Det er der måske nogen andre, der ved. Jeg ved det ikke. Nej, for det er ikke mit indtryk, at han havde seksuelle forhold overhovedet. Men det tror jeg heller ikke, han havde. Jeg personligt tror, han havde styr på det. Fordi det kunne blive meget indviklet, hvis han havde kastet sig ud i forhold. Er du rigtig klog? Bare se, hvor meget ravage de lavede, da gerne han havde sine. Jo, fordi han var jo netop et typisk eksempel på, hvor han var jo i sine sansers vold, ikke? Fuldstændig. Ja.
Altså, det havde han i hvert fald slet ikke styr på. Nej. Og han ragede sig ind i det ene, så det... Ja, ja. Men sådan var det. Han var et menneske. Kan du ikke lige på det her punkt spørge via omkring de her rundt, at Martinus skulle være homoseksuel? Jo, jo. Martinus sagde jo selv, at jeg er homoseksuel. Ja, sagde han. Det sagde han. Men det er jo et spørgsmål om den der dobbeltpolighed. Man diskuterer det stadigvæk. Ja, det gør man nemlig. Fordi jeg hørte det foredrag, den sammenkomst over på terrassen. Der hørte jeg, han sagde det. Men alle er stadigvæk i tvivl om, han mente dobbeltpolighed, eller han mente bogstaveligt her og nu, ja. Sådan som vi andre opfatter det. Fordi spørgsmålet er, om han følte sig tiltrukket af disse unge mænd, som han var... Ja, det tror jeg, han har gjort. Ja. Det tror jeg, han har gjort. Men hvor meget det er kommet til, og... Der er jo ikke nogen af dem, der har snakket om det. Nej. Altså, det var nogle fine fyre. Ja. Meget fine fyre alle sammen. Men hvor meget der har været, det kan man kun gisne om. Spørgsmålet er jo også, om ikke hans moral har været så høj, ja. så han ikke har ladet sig... Ja, det kan man ikke vide. Altså, i sig selv ville der jo ikke have noget odiøst i det. Det synes jeg ikke. Altså, det havde været helt fint for min skyld. Men det er jo alt det, der bliver snakket. Altså, der er mange mennesker, som fordømmer. Som ville fordømme det, hvis det var. Sådan. Ja, og især dengang. Især dengang. Ja. Ja. Men som end også i dag, når det var Martinus, ikke? Jo. Altså, man kan ikke rigtig sætte det der på plads. Åh, herregud, altså. Men han hjalp jo mange i 30'erne og 40'erne, som havde problemer med deres, poler ja. Og seksualitet. Ja, det er jo klart. Fordi han kunne forklare, hvordan det hang sammen. Men altså, det kører jo stadigvæk i dag. Altså, der er jo aldrig en studiekreds eller et kursus, hvor femte ben ikke er i fokus. Altså polforvandling. Ja, ja. Fordi der er simpelthen så mange mennesker, som har problemer omkring det. Det er jo rimeligt nok, ikke? Vi står lige midt i det. Jo, det bekræfter jo også det, han har skrevet, ikke? Fuldstændig. Og Martinus er jo faktisk den eneste, der overhovedet har beskæftiget sig med det tema. Det er jo ingen andre, der har og gjort. Og på et sagligt og fagligt niveau, ikke? Altså, det er jo genialt. Har du oplevet ham tale om de ting, altså om polforvandling? Ja, det har jeg hørt mange foredrag om. Ja, ja. Det har jeg. Det har han jo. Det har han beskæftet sig meget, meget med, og han har skrevet det i Kosmos. Altså, det er jo klart, at det er jo et aktuelt emne. Altså, alverdens mennesker har de problemer. Så. Ja, det bliver jo ikke mindre. Nej, det gør de jo ikke. Det bliver sandelig ikke mindre. Det... Men det er også det der med, at han jo netop taler om vi lever i de ulykkelige ægteskabers zone. Ja. Det er jo genialt. Det er genialt, og det, ja. Og det bliver præsenteret hver eneste dag. Altså, der er jo stadigvæk mennesker, som håber, at deres romantiske drømme holder, men det holder jo ikke. Hvad kunne du forestille dig et liv uden at have kendt til Martinus analyser? Ja, det kunne jeg godt. Altså, det ville jo være frygteligt. Altså, der er jo ingen vej tilbage. Og, nej, fordi når først man ligesom har kigget ind i det land der, ja. Og set nogle løsninger, og set nogle ting, så er der ingen vej tilbage. Det er der ikke. Altså, det er der jo ikke. Fordi mere eller mindre bevidst søger man jo efter en mening. Og hvis ikke man finder en mening, jamen så daller man jo bare afsted. Fordi troen, den er jo ydt. Altså, man kan jo ikke tro på alt det der. Altså, nu er man jo kommet der. Jeg ved ikke, om du har fulgt med noget af det, men der er nogle præster, som begynder at tale om symbolik i Bibelen. Og så tænker jeg, ja, hvis man begynder at snakke om symbolik, så kunne det jo godt være, at tingene kunne harmoniseres. Men så længe man... Jamen, det er jo, at præster
komme dertil, eller udtale sig i radioen. Jeg hører samtidig de der morgenudsendelser. Har du nogen fornemmelse af, eller har Martinus sagt noget om det? Hvornår tror du, at hans værk ligesom bliver alment forstået og tilgængeligt? 300 år? Ja. Ja, jeg tror ikke før. Jeg tror faktisk ikke før de store Ragnarok er overstået. Før tror jeg ikke. Altså, først når man har fået løsning på fordelingsproblemerne, på økonomien, altså så tror jeg. Og det, jeg ved det ikke. Men de siger jo, han siger jo selv, om 500 år, så sidder der kompetente mennesker og regerer verden. Ja, og så vil vi jo blive undervist i skolerne, ja, i Martinus Hans videnskab. Så bliver vi undervist, og så vil det måske nok komme et boom, fordi så vil man have nogle forklaringer, og så er der mennesker nok, som har den opfattelse, for det er jo også et spørgsmål om det. Ja. Verdens Forenede Stater. Yes. Ja. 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 Jeg vil sige dig tak for den her samtale. Ja, det er helt anderledes end Peter. Ja, det var det. Der kan du bare se. Ja. Er der nogle spørgsmål, Torsten? Og måske ja. Et par ord om Mogens Møller. Ja, om vi har Mogens Møller. Vi har jo været forbi Mogens Møller, ja. Ja, ja, men altså, jeg ved, der er ikke så meget. Han var maler også. Og ja. Han var så flittig. Han rejste rundt hele tiden og holdt foredrag, og alle var lykkelige for Mogens Møller. Han gjorde et meget stort arbejde. Og på sin stille måde, altså. Der var ikke... Ja. Som sagt, var de fuldstændig forskellige ham og Gerner. Men nu, dengang, der var der jo ikke så mange. Altså, dengang Mogens Møller levede, der var der jo ikke så mange forskellige foredragsholdere. Nu er der jo mange, og der kommer mange unge, hvis I havde hørt nogle af de foredrag, som er holdt i sommer. Det er fantastisk. Altså, der er unge, som virkelig... Det kan du tro. Ja, ja. En, der hedder Sebastian Westerlund, ham skal jeg holde øje med. Og så, ja, der er forskellige andre også. Lotte Darsø, Line Jespersen. Der kommer nogle nye unge. Det er jo dejligt. Der kommer også mange nye derovre, som vi dårligt nok kender. Men så er der også nogle gamle her på rækkerne stadigvæk, som er her endnu. Ja. Selvom vi er nok de næste. Ja. Vi er i hvert fald glade for. Det er godt. Jamen, det er fint. Tak skal du have. Tak i lige måde. Skal vi have. Trænger I slet ikke til noget? Nå, nej. Skal jeg ikke lave noget kaffe?